Mening bag. Kig modsat, mand. Kig modsat. Kom nu, Brøndbo. Yes! Ja! Venstre vinding. Sødt. Det er opgjort. Og bakke i Nikolaj. Kom, Nikolaj. Bytte. Ej. Hold dem af! Kom nu tilbage! Kig op, før du løber frem. Ud i ham, Gustav! Han giver os fandme noget andet. Godt, Gustav! Så støtter vi op, kom! Kom, Asger, kom med, kom med, kom med! Kom så! Hey, følg nu lige med, drenge! Følg nu med! Valsby! Godt, Emil! Emil! Der er en, der lige skal holde frem. Så jeg vil holde bare frem nu, ikke? Vi lukker, kom! Prøv lige at høre! Og spillet. Godt løb. Spiller nu! Nej! Hvorfor spiller du ikke selv? Jeg var lige nede og... Han har ikke gået til motion. Det må du godt tage i. Jeg er lidt træt. Ja, altså Hygen har jo ikke gået i alkohol. Det må man ikke. Jo, mode og lov og... Nej! Kom nu! Kommer ikke som ekstra med. Jamen, det bliver ikke stående for min gang, så det er venstre med. Det der er vigtigt, det er noget, man ved. Det er ikke centralt. Rundt, Oliver. Ej, sådan Oliver, super! Jeg følger løbet. Godt, Nikolaj. Godt, Bondo. Afsted. Godt spillet. Nej, så godt taget, mand. Nej, var det godt? Godt taget. Godt, Bondo. God aflevering. Det er ikke fået lidt mere position i. Ja. Godt, Nikolaj, bare med, Nikolaj. Bare Nikolaj, det er højre benet, Super, har lavet det der. Super, Adi. Kom igen, Nikolaj, kom igen. Op og ligge. godt komme tilbage, Serben. Bredt. Søn, kom igen. Støt ham. Nej, søn Serben, super Serben. Så får man ondt der i stedet for. Ui. Kom ind igen. Jeg kan godt sparke, Noah. Søn. Igen, Noah. Kom ud igen, når du ikke får den, ikke? Nikolaj, kom nu. Ja, men det er også det der selvværd, man får, når det er. Ja. Nej! Og spillet det der. Ej, sødt. Kom igen. Godt, læg pres. Kom, Oliver. Super, Oliver. Godt servet, Sasha. Super, drenge. Kom bare tæt, Emil. Kom bare.
Kom Oliver. Til dig, til dig, til Super dig. Oliver. Sådan. Godt spillet, Servit. Ja! Og Servit. Ja, hold igen, Oliver. Kom ind, kom ind. Han trykker ind til højre. Der er straffe. Jamen, det der er de Han er ikke klar, han er slet ikke klar. Ikke eller? var ikke klar. Mikkel. 140, der er flottet. Gjorde det ikke? Det tror jeg nok. Det skal jo flot, så. Det var klart. Det kan være sådan en, der siger noget. Det er ikke flot. Kom, skub op! Skub op og få fat! Kom bare, kom, skub nu op! Kom nu, Servit. Yes. Nej! Der også, det er fint. Nikolaj på manden. Læg af. Kom igen! Næste! Ole og så ro. Ja! For helvede! Støt ham, Bondo. Klasse, Noah. Flot, Noah!